Wow. Rumstærstang, eller hvad? Nej. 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 Det er jo en gøjler af Guds nåde, det her. Er det en iPhone-holder hernede? Det er en iPhone-holder, ja. Til den her, og så har jeg den. Nå, så er der musikanlæg. Så kan man jo New School gøjlervogn. Ja, det er rimelig vildt, det der. Det er jo mobildiskotek taget til helt nye højder. Ikke afsløre! Er du klar til at gå på scenen? Ja. Har du ikke lyst til at gå ind til den der? Ja. Kom. Lad os meget gerne gå ind til den der. Hej. Hej. Hej med dig. Hvad hedder du, hvad laver du, og hvor kommer du fra? Jeg hedder Kasper, og jeg kommer fra Østerbro, bor jeg lige nu. Ja. Fedt. Og du skal for os? Jeg skal lave noget multiartisteri, noget forskellige... Hvad kalder man det? Jeg ved snart ikke, hvad man kalder det. Det er en blanding af alt jo. Så er det gøjl, ikke? Jamen, det er jo sjældent, at gøjl er en blanding af alt. Det skal vi lige huske. Okay. To minutter. Giv den gas. Yes. Det er jeg nu. Får noget musik derop, tror jeg. Kommer der noget musik? Det gør der. Ja. Perfekt. Sådan. Jeg var rimelig godt underholdt. Den med robotten var ret fed. Ja, der var lidt rod i den på tidspunkt. De gamle er sådan lidt... jeg ved ikke, hvad der er galt med jer. Peter, hvad sker der? Der er ikke noget galt med mig. Det der med, det er en blanding af alt, det forvirrede mig lidt. Ja, hold op. Hvis du skulle lave et billede, så ved jeg ikke, hvordan det ville komme til at ligne med den fornemmelse for alt muligt blandet sammen, som du har. Du er garanteret sådan en type, som ved tage selv bord, simpelthen tager lidt af alt, og så blander du det sammen med ind i munden. Ja, det er rigtigt. Og så har jeg noget med sæler, hvis man skal være skæg, så har man en sæle på, og det er af med de skide sæler. Brug din energi på noget fornuftigt. Okay. Hvad hedder det? Ja eller nej? Hvad siger du, Peter? Jeg synes ikke, at du fungerede helt i top, så det bliver desværre et nej for mig. Det er det for mig. Jeg synes, det var fedt. Jeg kan godt lide sæler. Nogle gange har jeg brug for dem. Mine bukser hænger. Ja, for Top Gun, så mangler han bare to jæger mere i juryen, og så er han simpelthen videre. Jeg er ikke 100% overbevist om, at du kan gå hele vejen til 250.000, men det betyder ikke, at vi ikke godt kan mødes igen. Så du får et ja fra mig. Det er mig, der er udslagsgivende, det ved jeg godt. Jeg vil også gerne møde dig en gang, men det bliver inde på strøget. Det er vi ked af. Du fik kun to jæger. Ja, jeg er skrevet. Okay. Pas på dig selv. Er en tur, Felix? Ja. Hvis du vil se mere til Danmark har talent, jeg starter forfra igen. Ja, seriøst, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvis du vil se mere af Danmark har talent, så abonner på vores YouTube-kanal. Følg os på Facebook eller på Instagram. Vi ses.